Rigtig fed bane. Køge Kommune har fået sin helt egen parkoursbane. Et projekt, der har været mange år undervejs. Det, der blot startede som en idé, er nu endelig blevet realiseret på Køge Havn. Allerede for 4 år siden, da vi fik ideen af Køge Kyst, de havde nogle midler og nogle redskaber, de kunne hjælpe mig i gang med det her projekt. Og så tænker jeg, jeg vil prøve at foreslå dem ideen og så se, hvad der sker. Og resultatet er Dennis ikke i tvivl om. Jeg synes, den er rigtig fed, fordi den er meget kompakt, og man har mange muligheder ud af bare et enkelt redskab. Og så har den en rigtig street-ting, fordi det er ikke lavet så meget af legepladsredskaber og andet. Det er meget råt her. Det rå udtryk er et resultat af de mange kreative løsninger, der har været udtænkt i forbindelse med designet af parkoursbanen. Materialerne på banen er rigtig mange af dem er faktisk nogle, der er fundet her på havnen. Vi sidder her på sådan nogle betonsteler, som man kan finde nede ved NCC, der holder sand og grus inde, og bagved der er der en betongris, som også det er alle sammen sådan karakteristiske elementer fra havnen. Der er traller og der er paller og alle de her rå ting fra havnemiljøet, som er med til at gøre, at den her bane er sådan helt stedspecifik og helt speciel for det her område. Men ikke kun de rå materialer giver parkoursbanen den særkende. For enden af banen er en gruppe piger i gang med at skabe deres helt eget personlige pigerum. Vi har en gruppe af piger, som nu skal ind og sætte deres aftryk på det her fantastiske rum, der er under opbygning. Men hvis I ser hernede i området, så hvis det skal være levedygtigt, og det er ikke bare noget, der sådan forsvinder, så skal den være rimelig stor. At integrere pigerne i projektet har ikke været nogen nem opgave. Det er en udfordring at lade pigerne gå ind i sådan et meget kraftfuldt miljø, hvor man skal være aktiv. Deres drømme og idéer går i en lidt anden retning. Det har været en lidt sjov opgave. I første omgang så tænkte jeg, at de må være bindegale, dem der. Det giver ikke nogen mening. Men efterhånden, som vi så deres idéer, så var det faktisk en meget sjov opgave. Jeg synes, det er en ret fed idé, at man ligesom har et hængerudsted, og som er så meget integreret, som det er her, at man kan kravle rundt oven på det og rundt om det på den her måde. Det håber jeg, at man kan være inspireret i andre steder. Udsmykningen af pigerummet vil foregå hen over vinteren og forventes færdigt til foråret. Hvordan drengene vil tage imod det? Ja, det kan man kun gisne om. Det, at der er kommet flere piger, der sidder hernede og hænger ud, det er ikke noget endnu, der har trukket flere drenge, men jeg er sikker på, at det godt kunne være et trækplads for mange. Jeg tror, at det, der kommer til at ske, det er, at de der piger måske nok starter med at sidde over i de der stole og sidde og kigge på de der stærke mænd, der kaster sig rundt. Så lige så stille, så tror jeg, de lister sig ud på banen og dyrker lidt parkour også. Og så kan det da også være, at drengene skal over og sidde og hænge over i møblerne. Så det kan godt være, at det startede som et opdelt projekt, men må ikke med tiden, at de bliver integreret sådan, på alle måder. Det håber jeg.